Og hvad jeg skal lige se på, hvad er en tidsforsinkelse? Fordi vi har jo poler, og de kunne godt minde om en tidsforsinkelse, men det er sådan set ikke en ren tidsforsinkelse. Fordi der kommer en effekt tidligt, og så det kan have noget indsvingningstid og sådan noget, men det er ikke en reel tidsforsinkelse. Tidsforsinkelse, det er sådan en transportforsinkelse, for eksempel, som vi har her. At her har vi et transportbånd, og vi har en kasse med vand. Det skulle sådan ligne noget med, at det er æbler på transportbånd, som ryger ned i en kasse med vand, og måske skal vaskes. Og det tager lidt tid. Vi har et styreinput her. Vi kan bestemme, hvordan doseringen af æbler, men det tager vist tid, konstant tid på transportbåndet. Så det er den type forsinkelse, vi snakker om. Og vi kan, det møder, hvor møder vi det henne? Ja, et eksempel, en rigtig irriterende eksempel faktisk, kunne være, at nu man vil lave noget billedbehandling med et kamera, at så tager kameraet et billede, og det tager så lidt tid, inden at man får billedet ind i for eksempel en Raspberry Pi-computer. Og nu man får billedet ind her og kan måle på, er det for lyst eller for mørkt efter, hvad man gerne vil. I det her tilfælde vil vi gerne have, at vi har en god belysning af græsset, og vi er sådan set ret ligeglade med himlen. Det er græsset, vi gerne vil se. Så hvis vi ser et billede som det her over, og så måler intensiteten i det område hernede, så siger den, at det er alt for mørkt. Og hvad gør vi så? Så siger vi til kameraet, gør det lysere. Og det har vi så gjort for et stykke tid siden, og kameraet gør det lysere, og vi får så et nyt billede. Det kunne være det billede her, der nu kommer herover til. Og vi ser det samme, det er stadigvæk for mørkt, så skruer vi endnu mere op for lyset. Og hvad får vi så ud af det? Ja, på et eller andet tidspunkt, så har vi jo ramt det rigtige billede. OK, at nu ser det flot ud hernede, hvor vi gerne vil kigge. Det her, det er måske stadigvæk lidt for mørkt, så det her er måske rigtigt. Men vi har ikke set effekten derovre, hvor vi kan måle det endnu. Så vi vil stadigvæk skrue op på belysningen, og så bliver det overbelyst. Og det kan vi jo godt forestille os, at på et tidspunkt, så kommer det frem til det billede, vi kan måle på, og så må vi skrue ned igen. Så den her regulering, det her udtryk for, var måske ikke den mest, den bedste. Så hvad gør vi lige i den slags situationer? Det kigger vi på.